Hej, du har ringet til Katrine. Det er mor. Jeg tænker på, hvad vi gør i år med hensyn til julen. Jeg regner med, at vi er hos jer, som vi plejer. Det er Barbara. Jeg står for rødkål. Hej, far. Jeg skulle spørge for Bieber, hvad tid det var i morgen. Kan jeg spørge Mads, om han har styr på bilen? Vi skal jo have noget ordentligt, så sandt. Og hvis jeg husker det, så låner du selvfølgelig bare på stjælderen. Hvor mange bliver vi lige? Vi bliver 13 på mor, mor, far, far, mor, far, far. Skal vi to lige aftale, at det her det bliver en hyggelig aften? Glædelig jul. Kan du ikke lige prøve at komme en lille smule i hulrum med øret? Du er så fucking vildelig ved at råbe. Ved du godt det? Jeg gider ikke det. I siger tak. Glædelig jul. Der sidder min eksmænd og drikker sig fuld. Nej, skal vi have and? Jeg troede, vi skulle have kalkun. Nå, jeg havde ellers lovet mig selv en mere jul. En mere jul, det behøver du sgu da ikke. Det er noget andet med os, ikke Katrine? Ja, hun gik turen over, så. Det blæste en del over fjorden. Ja, så det var far, han kan sætte, at det var så ordentligt. Det er også rigtigt, mor. Ej, det er så frækt. Nej, Torben, Jens Peter skal ikke have champagne. Ah, come on, det er juleaften. Jeg elsker de der selfies. Skål og velkommen. Glædelig jul. Skål. Og Patricia kommer også. Patricia? Nå. Oh well. Hej, søs. Hej, Patricia. Hvor ser du godt ud. Ej, jeg er så glad for, at jeg måtte komme. Det måtte du heller ikke. Gej, kom nu. Hej. Er det okay? De spiser ikke så meget. De sniger. Vil I have noget champagne? Ellers tak. Jeg drikker sgu ikke mere. Ja, manden! Nej, den går ikke. Det skal være en helt manden uden hak. Nå, det var! Du skal op, du for helvede! Smil, hej, hej. Det går, det går. Gør det. Selfie! Jeg gider ikke mere, jeg tager hjem. Ja, det tror jeg også, jeg har. Ja, det behøver altså ikke at blive et problem, det her. Vi har rigeligt med sengetøj, ikke, Katrine?